Altså, forsøgte jeg at mærke det, så er det vores bil, der ryger. Så jeg tror også, det er jer, der kommer til at betale erstatning her. Sig det bare. Og I kan se, det er jeres frontklap, der er gået helt i stykker, og det er vores side, så det er sgu nok træls. Ja, nemlig. Fucking idioter. Det må være vognerne med det at gøre, når I kører over på rødt. Det gør vi sgu da ikke! Og du har øl i blod, det ved jeg, du lugter fucking meget alkohol. Fordi jeg siger, han lugter øl. Du skal ikke sige, vi vinder. I Du skal bare sige, vi er narkobilister og taxa. psykopatunger. Du er bare en taxa. Smut hjem til jeres mor og far. Nej, jeg gider fucking ikke. Hvor gammel er du? Hvad? Fuck, du er en lille svans. Jeg er spurgt med dit chikane. Skal jeg give dig mere chikane, eller hvad? Vil du gerne have det? Jeg kan også give dig næseblod. Jeg kan mærke, at tyskerne snart kommer. Skal du have næseblod? Skal ikke? Det tænker jeg kraftigt. Læg dig ned, din lille knejt. Ja, nemlig bæmlig. Ja, I er også låst. Og jeg har lige stået og optaget det på min telefon her med kameraet, så det var... Ærgerlig bævlig. Ja, det var fandme ikke sikkert. Så kan jeg lige tage et billede igen af, at du står og journerer. Skal du have et billede med næseblod, eller hvad? Ligesom din ven. Men hvis I lader mærke til det, så sagde han faktisk, at han ja til det, så det er faktisk fedt. Så det må han gerne. Ja, jeg spurgte faktisk fint og pænt, om han ville have næseblod. Og så sagde han ja, og så pukkede jeg ham ind i hovedet. Ja. Ja, så prøv dig at slå mig, mand. Det var også trist. Svansø! Smut hjem til jeres hjemland! Kraftedeme. I fucker ikke med mig og Ejner. Små lortunger. Hvad skal du? Nej. Ole og sådan noget. Jeg har ens telefonnummer af dem.